Jeg forsker i elevers brug af digitale værktøjer og deres matematiske kompetencer. Mere specifikt så handler min PhD-afhandling om elevers matematiske kommunikationskompetence og deres brug af et dynamisk geometriværktøj, GeoGebra. Jeg har en baggrund som folkeskolelærer og er uddannet matematiklærer, og så har jeg en kandidat i matematikdidaktik. Gennem min erfaring og praksis har jeg altid synes det var svært at finde ud af, hvordan jeg skulle evaluere elevernes kommunikationskompetence. Men jeg har også faktisk haft svært ved det teoretisk, hvordan vi skulle gribe det an. Og så den her kobling til brugen af de digitale værktøjer er ret interessant også, fordi jeg oplevede, at eleverne begyndte at få nogle nye ord, nogle nye ordforråd, når de brugte de digitale værktøjer, som for eksempel, vi kender alle sammen, solve for computer-algebra-systemer. Men også, hvordan vi håndterer, når eleverne snakker mere om værktøjet end selve matematikken. Så det altid synes jeg var enormt interessant, og det var min vej ind i det. Jeg tror, det kommer af, at jeg selv synes, matematik var sjovt i folkeskolen. Jeg synes også, det var sjovt i gymnasiet. Men jeg synes også, der er en eller anden måde en mulighed for, som matematikdidaktiker, at give den lyst videre. Og så, matematik har også på en eller anden måde en ret interessant rolle i vores samfund. For eksempel, når vi skal søge ind på en videregående uddannelse, så skal man have matematik nogle gange på A-niveau og altid næsten på B-niveau, ikke? Og nu skal alle elever have matematik på B-niveau, så det har også en eller anden status i vores samfund i forhold til f.eks. logisk tænkning osv. Så det synes jeg også er interessant at arbejde med. Jeg synes, det er fedt at være nysgerrig og få lov til at fordybe sig. Jeg kan godt lide at komme lidt ud på dybt vand og finde en vej igennem. Det er selvfølgelig også enormt frustrerende nogle gange, og man kan stå på enormt dybt vand, men jeg kan godt lide, når man så får fundet en god vej og får fundet nogle sammenhæng. Det motiverer mig rigtig meget.